Jeg skal lige love sig for det, på en vinter i Havnbjerg. Det er Havnbjerg Mose. Det kan alle sikkert nok huske. Og der er sgu godt nok is på. Ja, jo. Så Miki, vi er jo gået tur. Ja, pas på, du vælter. Han elsker simpelthen bare at komme ud og løbe og hygge sig i vores piskolde natur lige i øjeblikket. Men det her, det er nede bag ved mosen. Hvis du vil have genkendelsesbilleder her, der er der på en bygge det her Birkevej. Og det er bag ved Havnbjerg Mose. Det blev bygget i 80'erne. Og der bor vi nu. Og der har vi en vidunderlig natur. Vi skal ud af Norm, ud af den her sti. Se, det her om bagved. Her er vores gamle kælkebak, hvis folk kan huske den. Jeg har engang lagt en bunkers deroppe fra 2. verdenskrig, ja. Nu er der bare lavet sådan en fin sti. Borgmesterstien hed den. Den er så godt nok får sådan lidt til, men skidt med det. Det var lidt koldt, kom lidt sne. Men nu kan man gå helt ind til Nordborg. Bag ved golfbanen, eller ved siden af golfbanen, hele vejen ind til Nordborg. Den går vi tit, den tur. Fordi det simpelthen er så smukt herude, fordi vi har simpelthen en golfbane i vores baghave, skulle man næsten sige. Og man kan jo se den skønne natur, og her om sommeren, der går der køer herude. Og de hygger sig rigtigt. Her kan du se mosen. Og så kigger det op bagved. Der havde vi engang en slynge op bagved den bakke deroppe. Faktisk se træer, der er deroppe endnu. Vi prøver at zoome ind på det. Ja. Men det er faktisk vores gamle slyngtræ, det derovre. Og så var vi jo altid nede og fiske nede i den her mose, nede i Havnbjerg Mose. Vi fangede gedder og skaller og alt muligt. Og det her, det er så bagved Østergaards marker, de ligger her om bagved. Ja. Så hvis du ikke har været på Nordals i mange år, så har vi fået en sti fra Havnbjerg til helt ind til Nordborg, hvor man så kan nyde den dejlige natur, vi har her. Og det er selvfølgelig ideelt for vores hunde, at vi kan gå tur med dem. Så jo. Jeg ser min hund, han elsker simpelthen bare at rende rundt herude og være i naturen og bare nyde det. Herovre bagved der ligger Oksbøl Mose. Og så heroppe lige heroppe der ligger golfbanen. Hvis man går bagom fra Birkevej, om fra Havnbjerg Mose, og så bagom den vej, der er simpelthen lavet en sti. Og det er den, jeg går på nu. Han har lavet sådan nogle naturskilte. Ja. Kan vi lige se her. Kan vi lige se skilt. Alstien kalder de den. Ja. Så sådan en har vi fået etableret her for nogle år siden. Og nu går jeg den her vej bag ved mosen. Det er så starten af Oksbøl Mose. Den ligger lige hernede bagved. Ja, det er hyggeligt, ikke, Miki?
Find noget godt. Ja. Og heroppe bagved, der har vi golfbanen. Heroppe på højre side. Bagved træerne, så hele vejen ind til nord, hvor der går golfbanen. Lad mig lige se herinde imellem. Det er golfbanen. Og der er blevet lidt vinterlig. Og her igen. Det kan se ud over. Og herovre der har vi mosen over igen. Over fra vores lyngbane og vores kælkebakke. Hvor der er tilbage i 70'erne, der lå der en bunkers deroppe, som var sprunget. Og det er faktisk lidt sjovt, for det kan jeg huske nu. Selvom det er mange år siden. Stien den fortsætter her. Hele vejen bag om Oksbøl. Og så har vi Oksbøl Mose herinde. Og den fortsætter jeg selvfølgelig et godt stykke ind her endnu. Jeg skal lige passe på her, fordi så jeg ikke vælter med kameraet. Det var lidt kikset. Det er selvfølgelig meget smukkere her om sommeren, fordi der er der jo blade på træerne. Og der er selvfølgelig mere natur at kigge på som nu. Det er jo lidt koldt, må man sige. Så der er ikke så meget, der lige gror. Men vi ryger ind snart ind i februar måned. Vi har den 25. i dag. 25. februar, 26. februar. Og der er der altså frost alle steder. Men stadigvæk en tur, man kan gå og nyde naturen. Golfbanen er stadigvæk heroppe bagved. Og den går som sagt helt ind til Østerlund. Og den slutter. Og så går den her, vi kalder den så borgmesterstien. Fordi det var borgmesteren, Jan, der indvidede den. Jan Brokebæk. Hvad de nu kalder ham. Jeg laver lige et kort, og så kommer der en video mere.